Til Randers, og det vi venter på er det danske U19-kvindelandshold, der skal møde et indtil videre ubesejret ungarsk mandskab ved den her turnering. Det er unægteligt altså et svært opgør, der venter for de danske piger, men opbakningen har heller ikke været så stor, som tilfældet er på centercourt. Indtil videre i den her turnering, der er rigtig mange mennesker mødt op, og på selv samme side som vores kamera, der er minimum lige så mange som på modsat side af kameraet, hvis ikke flere endda. Vi sidder rigtig tæt pakket, og solen den bager ned over stranden her i Randers, som altså er anlagt til det her store arrangement, og det skal nok gå hen og blive rigtig godt. Så i pausen, hvor vi har holdt vores siesta her, Mildestals, der har vi også fundet de næste kampe her til kampprogrammet for resten af dagen. Vi har 6 kampe tilbage på programmet, inklusive den, vi skal have programsat om et øjeblik. Ud af de 6 kampe indtil videre, inden vi lukker og slukker for i dag, der er der altså 4 kampe med dansk deltagelse. Vi starter nu her med kvinderne mod Ungarn. Næste danske islet er kl. 16, og de danske herrer de møder Rusland. Så er de danske piger allerede i aktion igen her på centercourt kl. 17, hvor det er Schweiz, der er modstander. Og så lukker vi også med dansk deltagelse kl. 19, når Danmark de møder Norge. Derimellem er der 2 yderligere kampe, hvor danskerne ikke deltager. Det er Schweiz mod Tyrkiet for mænd kl. 15, og så er det Spanien mod Tyrkiet kl. 18. Nu får vi så præsenteret spillerne her på centercourt, så vi gør klar til kampen, hvor stemningen stiger her på centercourt. Her er det de ungarske og indtil videre ubesejrede piger ved U19-EM, der bliver præsenteret. Et land med en stor, meget, meget stor oprækning håndboldmæssigt, og også en stor kadence, ikke mindst, på håndboldsiden. Almindeligt håndbold, kan man sige. Og vi kan allerede høre det nu, som stemningen den stiger gevaldigt. Man kan godt mærke, at man er ved at være et stykke inde i turneringen, og her kommer de danske piger iklædt i de pinke trøje her fra toppen, og så er de jo relativt let genkendelige her på centercourt, og det skal blive spændende at se, hvordan de kan præstere mod de her ungarske piger, som altså har vist sig rigtig stærke for mange modstandere, har altså ikke tabt endnu i turneringen. Når man kigger ned over den ungarske holdopstilling, så finder man altså også spillere fra flere af de større klubber i Ungarn. Men en af de ting, jeg også lynhurtigt falder over, når jeg kigger ned igennem den ungarske holdopstilling, er, at de har et ualmindeligt ungt mandskab med til den her turnering. De yngste på det danske landshold er årgang 1995. Hos det ungarske mandskab, der har man 2 spillere af årgang 1996, og for at det ikke skal være løgn, så har man også 2 spillere af årgang 1997. Det er altså nogle rigtig unge piger, de her ungarske her, men på trods af deres unge alder, så har de altså præsteret rigtig fornemt ved mesterskabet indtil videre. Og nu er det altså danskerne, der i deres egen hule skal have besøg af de her stærke østeuropæere. Lad os nu se, hvordan det hele kommer til at spænde an. Det danske hold er som følgende også, som i går. Det er altså første gang, vi skal have danskerne i aktion i dag. Og de danske piger stiller op som følgende med pågældende trup. Line Hedegaard fra Vendsyssel Håndbold, Sofie Toft Christensen havde Sten SK, Sofie Lauge Schmidt, Bjerringbro, Maja Drud Nielsen fra Randers HK, Anne Birgitte Pedersen, Randers HK, Camilla Høgh Christensen, Bjerringbro, Trine Leth, SK Aarhus, Rikke Sehested fra Odense, Frederikke Laerke fra Bad Schwartau i Tyskland, og endeligt Christina Wildbork, København håndbold. Det er truppen, som den ser ud, og når vi får præsenteret spillerne med flere af vores billeder undervejs, så kan vi naturligvis også kommentere på dem. Men lad os da allerede pege nogle af de store profiler ud indtil videre, som vi også oplevede i går, blandt andet deriblandt målmand Line Hedegaard fra Vendsyssel håndbold. Hun havde en rigtig afgørende hånd med i flere af hendes store redninger, og så måske den største af dem alle sammen indtil videre i profiler. Nummer 8 i billedet fra Danmark med den blå top derinde, Sofie Lauge Schmidt, lillesøster af en anden meget kendt Lauge i dansk håndboldsammenhæng, Rasmus Lauge fra det danske herrelandshold. Hun er lillesøster til ham, og talentet er altså blevet inden for familien. Når man ser hende spille, så er man ikke i tvivl om, at det er en, der kan spille håndbold. Første danske forsøg blokeret her i det ungarske forsvar. Men bolden den bliver på danske hænder. Christina Wildborg forsøger. Og igen forsvarsspil for Ungarn, der får blokeret danskernes forsøg. Men bolden den bliver på danske hænder, og reprimande her til den ungarske forsvar, ikke om at smide sig ind på stregen. Og prøver at lave skuespil her. Ny mulighed til danskerne, og Christina Wildborg godt lavet det her. Ja, og så har vi den første scoring. Danskerne, der bringer sig i front. Og det er altså på trods, at de står sidst på måltavlen, så det er altså dem, der alligevel har hjemmebane her i Randers. Og første redning i det danske mål. Kan vi også få noteret her. Og i det danske mål er det Sofie Toft Christensen med nummer 4, der starter. Ah, der har vi en lækker detalje. Sofie Lauge Schmidt, altså den helt store profil hos det danske landshold, i hvert fald i går. Lad os se, om hun kan følge op på takterne. Hun starter i hvert fald rigtig godt. Her er det de ungarske piger med afslutningen. Et forbimål. Ungarnes nummer 8 var det. Emese Szilvia Tóth, som også er en af de mest rutinerede på det ungarske landshold. Christina Vilsort her, nu skal hun passe på. Toms dansmål, men de får hurtigt skiftet ud her for målvogteren på plads. Kan fortsætte. Afslutning for Ungarne og første scoring også til dem i den her kamp. Målscorer var med nummer 9, Renata Andrea Csiki. Sofie Lauge Schmidt igen. Nu skal jeg passe på danskerne, der bliver løftet arm for dommerne, der skal afsluttes. Den kommer der. Den bliver overplaceret desværre for danskerne. Anne-Birgitte Pedersen her fra Randers. Altså hjemmebane i mere end en forstand her på Tronholmen. Den er godt sat ind, den her også hos Ungarne. Stærk scoring af Kitty Groos fra Ungarne. Så udligner til stillingen 4-4. Og fortsat danskerne her i boldbesiddelse. Christina Wildbork ud på venstrefløj, og dansk afslutning derudfra. Godt smidt ind i et langt hjørne. Rikke C. i stedet fra HC Odense bringer danskerne i front. 6-4 til Danmark. Her hvor vi runder 3,5 minut af første halvleg. Ny redning i det danske mål. Sofie Toft Christensen var det med redning i det danske mål, og en af de spillere, som ikke er blandt de 8 udtagende til dagens kamp. Det er sådan, at trupperne består af 10 spillere, hvor man på dagen streger de 2, som sidder over og får en pause, og blandt dem er blandt målvogteren fra i går, Line Hedegaard, der til dagligt er hos Vendsyssel Håndbold. Hun er altså ikke at finde på sidelinjen derovre. Og hun er i hvert fald ikke blevet sidet fra på grund af for dårlige præstationer, for hun var en af de største profiler sammen med hende her, Sofie Lauge Schmidt i går. Hun var forrygende med hendes spil. Og så bliver der kaldt timeout allerede her fra Ungarn. Allerede efter 4 minutter og 17 sekunder er der behov for den ungarske landstræner at få lidt ord ud til sine piger. Han er ikke tilfreds med, hvad han har set. Danskerne fører 8-4, som det ser ud lige nu. Og de har fået en god start, det må man sige her på centerkorten, men vejret, omgivelserne, tilskuerne, det hele, det peger også på, at danskerne måske er en lille smule hjemmebanefavorit, men om de bliver favoriseret, det kan man så altid diskutere, men de ungarske piger har altså ikke smidt point endnu i den her turnering, og det fortæller altså også om en vis form for portion af kvalitet i strandhåndbold hos det yderst unge mandskab. Og lad os så se, hvad de ungarske piger, de kan finde ud af nu her. Den er godt smidt ind, og den ser ud til at ramme træværket, men det gør den altså ikke. Den smutter i nettet, den rammer stangen ind bag i målet og ryger lynhurtigt ud igen, men mål til Ungarn er der altså. 8-6 altså nu til danskerne, som det ser ud. Christina Wildborg. Og der bliver begået straffekast mod hende. Hun bliver holdt fast. Og så er der en udvisning til Ungarne. Og det er til deres nummer 8. Emese Szilvia Tóth, der får straffen. Og dermed dansk straffekast, som skal forsøges eksekveret af Frederikke Laerke med nummer 5. Og hun scorer og bringer danskerne foran med 10-6. Frederikke Laerke til dagligt hos VfL Bad Schwartau i Tyskland. Og den eneste i den danske truppe spiller uden for landets grænser til dagligt. Reducering herfra. Ungarn også. Halvvejs er vi nu i første halvleg, altså en god målrig start, vi har fået på den her kamp her. Ej, der er de uheldige danskere. Altså også et godt forsøg fra Ungarn, til gengæld frisk og skyde så langt udefra, nede fra eget målfelt. Hun ser, målet er tomt dernede. Og sådan set en rigtig, rigtig stærk scoring, men hun er meget, meget tæt på. Sofie Toft Christensen, der kommer springende ind fra sidelinjen og tæt på, og hun får faktisk fingrene på afslutningen, men kan ikke holde den ude for netmaskerne desværre. Ah, det er godt indspil det her. Christina Wildbork ind til Sofie Lauge Schmidt. Fremragende dansk spil det her. Og nye 2 point fra Sofie Lauge her. Og nyt ungarsk forsøg. Og hun får simpelthen for meget plads over, og det tror jeg også hurtigt danskerne de bliver enige om, at hun gør. Hun blæser lige igennem her på den ungarske venstrefløjt, Kitty Groos. Der er overtrådt her på danskerne, altså målet er annulleret fra Christina Wildbork, desværre, med danske briller. Dem kan man jo godt tillade sig lidt at have på ridstævne her, som dette på hjemmebane. Ny scoring, Kitty Groos. Og hun har altså startet godt. Ungarnes venstrefløj, hende skal man se at finde en løsning på at få lukket ned for. Og Christina Wildbork igen, men lækker detalje. Går udenom sine forsvarsspillere og smækker den ind i det lange hjørne. En specialitet fra Christina Wildborgs side, som vi har set flere gange undervejs i turneringen. Nu rejser der 3 minutter her første halvleg, og der får vi endelig lukket ned fra Ungarnes nummer 10, Kitty Groos. Og der læser hun den derinde, målvogteren. Det er altså 3. gang, hun forsøger den her med at gå på ydersiden og kaste mod det lange hjørne. Og den læser hun derinde, Sofie Toft Christensen. Og her er det tæt på, at danskerne kan udbygge føringen, men der bliver altså smidt forbi mål. Så fortsætter meget tæt nu her med 2,5 minutter til pause. 16-14 i dansk favør. Her kommer hun igen, Kitty Groos, og så på ny i det lange hjørne. Og så får de udvisning, danskerne oveni i den her, samtidig med at ungarerne får udlignet 16-16 nu. Og det er Rikke C. i stedet, der må ledtorden og blive udvist hos Danmark. Jeg skal ærligt sige, at jeg ser faktisk ikke 100% hvad det er, der sker dernede med Ungarn, men sympatisk for publikum bliver der klappet her, da hun rejser sig op. Hun tager sig i hvert fald til hendes højre øje, så måske hun har fået et slag i ansigtet, måske en værende af en finger i øjet eller den stil. Sofie Lauge Schmidt med en halvtønd land her. Men hun kaster altså lige direkte i favnen på den hollandske, men ungarske keeper. Og her har ungarerne til gengæld heldet ude fra venstre fløj igen. Så er det altså dem, der trækker det lange strå nu. Og bringer sig i front med mindre end 2 minutter tilbage til pausen. 18-16 i ungarsk favør. Ny stor dansk chance her. De spiller ungarerne tynde, men den bliver på danske hænder den bold til at Rikke C. i stedet var det, der misbrugte den, men det er som om, at ungarerne bevidst ligesom har valgt at lukke lidt op for deres egen venstre side, altså danskernes høje fløj, fordi de har relativt godt fat i skytterne over for den fløj. Det er jo sådan set en god taktik, for det har ikke rigtig fungeret for danskerne nu, og Christina Wildborg kunne have lukket ned over på venstre. Og hendes angreb på ydersiden. Og nu kan Ungarn altså udbygge deres føring, hvis det lykkes dem at score, og det gør det på den her fra Ungarn. Fruzsina Krizs var det, som udbygger Ungarns føring, som nu hedder på 19-16. Så 3-pointsføring til Ungarne, der er for lang timeout. Danskerne med 52 sekunder tilbage, før vi skal til pause. Og her står de over, de danske piger, i dag i de her blå lilla toppe og med skriften på ryggen her, hvor der viser, at de er fra Danmark. Men jeg fik faktisk en snak med nogle af pigerne, inden man skulle spille i dag, og de kunne give en forklaring på, hvorfor de ikke kan spille i rødt og hvidt, når de nogle gange er fra Danmark. Tilfældet er jo lidt det samme med ungarerne. Det er ikke fordi, de spiller i rødt og hvidt, at de ikke kunne få lov til det i dag, men der fandtes ikke en logisk forklaring på, hvorfor man skulle spille de her blå lidt af farver, men det er nogle gange det, de gør. Så længe vi andre ved, hvem de er, så går det sikkert nok også, men lidt underligt påfald, man ser hos nogle af landsholdene i strandhåndbold, at man ikke går så meget op i, hvilke farver man spiller i. Man spiller ikke i nødvendigvis den farve, man normalt ser i forbindelse med flaget hos den pågældende nationalitet, så det er altså heller ikke tilfældet ved danskerne her. Men de glæder sig, pigerne derovre, og jeg er glad for al den opmærksomhed, der er kommet på den her turnering her. Det store setup, formentlig de mange tilskuere, der dukker op i dag, og det fik de jo ret i deres spån omkring. Og bare nu vejret, det holder, som de sagde, og det kan jeg da love for, at solen brager nu fra en blå himmel her i Randers, og der er lunt. Overtrådt bliver dømt Sofie Lauge Schmidt imod fra dommerparet her. Det er arenaen her. Ikke synderligt tilfreds med, men jeg tror nu også, den var god nok desværre. Ungarns forsøg. Kitty Groos ud fra venstre fløj, og der er hun altså skarp ud fra. Det må vi bare blot erkende. Så er de altså bagud. 4 point sammenlagt. 15 sekunder tilbage. Danskerne. Christina Wildborg svarer lynhurtigt igen her fra danskerne. 2 point for danskerne. 9 sekunder tilbage. Tiden er tikker. De skal lynhurtigt bolderobring og scoring. 5 sekunder tilbage. Ungarne taber bolden. De smider den væk. Tiden er ved at være gået. De skal nu afslutte. Men vi hornet lyder her. Tiden er faktisk gået nu, men lad os nu lige se her, hvad det ender med. Nej, der når altså ikke at ske mere. Jeg troede faktisk, der var fløjtet for, at det skulle tages om, men tiden er gået, og dermed kan vi konstatere, at Ungarn trækker det længste strå fra første halvleg. Og dermed også det ene point, som det betyder i strandhåndbold. Det handler altså om at vinde sin halvleg, for man kan ikke spille uafgjort. Og nu er der altså pause her for pigerne, der får noget tiltrækket vand. Der er 5 minutters pause i alt. Der er mere end 4 minutter tilbage, men lige så snart pigerne de er klar inde på sandet, så vil jeg også det samme her fra kommentatorboksen. Det vi også skal prøve nu her, det er at se, om vi kan få lidt mere gang i jer, fordi at, jeg kan se, at danskerne lige har brug for lidt opbakning i halvleg. Så vi prøver lige på at se, om vi overhovedet kan klappe i takt. Det gik jo indtil videre meget godt. Det skal vi bare bibeholde under anden halvleg, når vi engang kommer dertil. Så prøver vi faktisk også med noget, som vi jo har set praktiseret rundt omkring før i verden, som jeg et eller andet sted har hørt, at danskerne de startede. Det var en bølge i sin tid. Og det står faktisk også i programmet. Vi har flere forskellige former for bølger, men vi prøver lige at tage den almindelige bølge, hvor vi samtidig starter over på den tribune, der sidder herovre. Det er tribune 2. Og så kører vi bølgen i gang. resten af programmet, der står der også, at vi har en eksekvensbøl, så den kører en lille smule langsommere. Vi fortsætter. Skal lov for, der er ordentlig stemning her på Centercourt, og overskud hos de ungarske piger i den grad. Mens der bliver danset hos publikum og laver bølge her på Centercourt, så danser de ungarske piger her i deres pause, frem for at få noget hvile. De danser med simpelthen til musikken og har deres egen lille personlige dans dernede. Det er altså første gang under den her turnering, at vi oplever stemningen på det her niveau. Der bliver virkelig gjort noget af at gejle folk op rundt omkring på Centercourt. Og ingen tvivl om, at det lige løfter stemningen en ekstra tand herinde. Vi skal i gang med anden halvleg. Meget imponerende at se de ungarske piger på den måde lige pludselig står ude i sandet og giver heppekor for publikum og danser til musikken. Frem for at snakke taktik, som det jo i sagens natur også handler lidt om. Ja, vi er meget tæt på snart at få sat gang her i anden halvleg i de danske pigers første optræden på den her anden dag ved Europamesterskaberne i strandhåndbold for U19-mandskaber. De ungarske piger, de har været i aktion en enkelt gang tidligere i dag. Det var de allerede fra morgenstunden kl. 9, hvor de mødte Spanien. Og altså også vandt, hvilket har lagt det med den her favorable position inden mødet med danskerne, at man er altså fuldstændig ubesejret. Og det er de så også indtil videre i den her kamp, kan man sige, ud fra halvleg i hvert fald. Første halvleg-sejr til Ungarne på 2018. Men en hurtig repetering her af de pointmæssige regler ved strandhåndbold, jamen så er det jo i sagens natur sådan, at det hænger sammen med, at målscorene betyder ikke det store. Det handler om at vinde sin halvleg. Halvleg i strandhåndbold kan ikke en uafgjort. De skal afgøres i så fald via et golden goal, og hvis det er anden halvleg, der er tale om, så skal man ud i straffekastkonkurrencen. Man får et point for hver vundet halvleg. Hvert hold, hvis de vinder en halvleg, så slutter det jo så i sagens natur 1-1, og så skal man ud i afgørelsen via straffekast. Hvis Ungarne de vinder anden halvleg, så vinder de altså kampen samlet 2-0 mod danskerne. Derfor skal Danmark altså ud og vinde den her anden halvleg, og så skal vi krydse fingre for det. Og hvis det lykkes, jamen så skal vi ud i en spændende straffekastkonkurrence til at starte pigernes eftermiddag. Set med danske briller. De skal altså også i aktion senere igen i dag. Her på Centercourt allerede kl. 17, der møder de Schweiz. Det er lige umiddelbart efter, at de danske herrer har været i aktion mod Rusland, også her på Centercourt. Så jeg er ret sikker på, at stemningen der nok skal blive intakt, når vi når omkring kl. 16 også igen her på Centercourt. Hvor der så fra kl. 16 og frem mod omkring kl. 18 vil være fuldt besat med en af danske kampe. Dansk start. Knap så godt. De vinder bolden og kommer i angreb, men smider den væk. Og så var der tomt dansk mål, hvilket Ungarne var relativt hurtigt til at udnytte. Og jeg kan se i stedet bliver blokeret i sit offensive forsøg. Godt defensivt forsvarsspil her fra Vivian Ladics fra Ungarn. Deres nummer 13, som er blandt holdets aller yngste spillere. Hun er altså kun årgang 1997. Hun fyldte 16 år i marts måned i år, så en ung pige, Ungarnes nummer 13 derinde. Danmark har mulighed for at kan komme ind og ud i hende. Og det sker her via Christina Wildbork. Lækkert at se, hvordan hun fortsætter de gode takter fra første halvleg. Og de ungarske piger igen i angreb. Og de har masser af tekniske finesser, men igen en forvirrer for Ungarn. Og det er rart at se også, at de menneskelige kan brænde. Men som vi kender ungarsk håndbold også fra den almindelige håndboldverden, så er det altså en nation, der igennem årene har produceret ekstremt mange dygtige håndboldspillere. Bare lige for at nævne en af de aldrene, som ikke er særlig aktiv længere, Agnes Farkas, som man jo i dansk forstand har mødt rigtig mange gange igennem håndboldtiden. Og en af de nyere stjerneskud, som ellers også har været på himlen noget tid efterhånden, er jo Anissa Gørbits, som også gør sig i ungarsk håndbold den dag i dag. Playmaker-position, et rigtig stort håndboldtalent, som efterhånden også er noget op midt 20'erne eller noget af den stil aldersmæssigt. Men har været med, siden hun også var ganske ung teenager. Her er ny dansk scoring på centerkort. 2 point yderligere til Danmarks tavle. Dermed fører danskerne nu 4-2. Og en stemning her på centerkort, der er fuldstændig fremragende. Med fuld ud dansk opbakning, og nu også dansk målmandsspil i topklasse her fra Sofie Toft Christensen i målet. Det bliver ikke meget mere dansk, end hvad det er lige nu. Og her også sindssygt rigtig godt forsvarsspil. Frederikke Laerke ryger på tværs i feltet og får blokeret det ungarske forsvar. Eller forsøg er det. Langt forsøg over et langt hjørne, og fremragende kastet det der fra den ungarske pige. Og igen er det Kitty Groos. Hun er røgnet på højre fløj frem fra venstre i første halvleg. Og der er hun altså også skarp overfra, viste hun lige her. Og dermed 4-4. Rikke Sehested. Hun har været uheldig med hendes afslutninger her. Hun bliver ofte blokeret af ungarerne. Men bolden bliver altså på danske hænder. Blokeringen i forsvaret rød ud over sidelinjen. Det gør den altså ikke i det her tilfælde her, når hun, den ungarske målvogter får fat i bolden og holder den på ungarske hænder. Nu skal danskerne passe på, og hun taber simpelthen bolden. Teknisk fejl igen, opbakning og medgang til danskerne. Og så kommer målet også her fra Rikke Sehested efter et par mislykkede forsøg, så lykkes det hende at få mål på bylden her, den danske pige nummer 3. Og danske opbakning altså fortsat på centerkort, så nu også i højttalerne med Emily DeForest, dansk musik, når det er allerbedst fra Rindingen 2013. Og i også genstor redning i det danske mål. Nu går det i den grad den danske vej, og så over til Sofie Lauge Schmidt. Nej, angrebsfejl på danskeren, desværre. Nej, den forstår man ikke meget af derovre. Teknisk fejl af ungarerne her. Fruzsina Krizs var det, der benyttede hælen, og det er jo selv sagt heller ikke lovligt i håndbold. Men tekniske fejl er altså... Ja, det er også meget svært at undgå de her. I og med bolden altså optager sendt en gang imellem. Godt forsvarsspil det her også i ungarernes ende igen. Får virkelig blokeret for de danske forsøg. Jeg er jo tæt på at smide bolden væk igen, ungarerne. Det går også smidt ind det der. Og igen Kitty Groos. Hun har været en kedelig bekendtskab for danskerne. Rikke Sehested fra venstrefløj. Men hende har de altså læst godt herudefra, må man sige. Ej, det er et godt angrebsspil her for Ungarn. Fuldstændig super eksempel på strandhåndbold, når det er allerbedst. 8-6 nu i ungarsk favør, desværre. Men kredit skal de altså have for det her angrebsspil. Fremragende. Flot. Imponerende at kigge på. Direkte ud fra strandhåndboldens ABC, og nu havde Rikke Sehested altså en halvtøn land til at gå på afslut, men danskerne er heldige her. Bolden bliver på danske hænder og går over sidelinjen efter målmandsredningen her. Men vi nåede lige at se ganske kort Rikke Sehested i bunden af billedet med nummer 3. Han en kæmpe mulighed for at gå selv, men hun virker som nervøs efter et par afbrænder her, og valgte at spille bolden videre og ikke udnytte den meget plads, der var. Og nu også Sofie Lauge Schmidt her, der får sendt bolden over mål. Ej, så er det altså vigtigt, at man også holder ved i defensiven, og jeg skal love for, at vi har en dansk keeper, der også begynder at brillere nu. Sofie Toft Christensen, der har afløst gårdsdagens målvogter Line Hedegaard. Hun er ved at træde i samme fodspor nu. Gør det fremragende. Her kan hun dog ikke stille noget op for Ungarn. En kæmpe chance til danskerne her. Sofie Lauge Schmidt, der lynhurtigt svarer igen. På en lykontra fra danskerne, og dermed 10-8, som det ser ud. Og nu mangler der kun lidt over 3 minutter af opgøret. Og ny Ungarn scoring desværre. 12-8 i ungarsk forvør. Rikke Sehested. På ny finder hun plads. Et langt hjørne. Dejligt at se, at hun stadig har modet til at komme ind her og angribe. 12-10 ungarsk forvør. Nu er vi gået ind i de sidste 3 minutter. Og så en afslutning langt bakke op i det lange hjørne her fra Ungarnes Emese Szilvia Tóth, som også har været godt kørende. Og altså en yderligere udbygning af den ungarske føring. 14-10 er den på nu. Nu håber vi altså ikke, der er sket noget i den her situation her. Ja, det er Sofie Lauge, der ligger herovre desværre. Og hun har fået et slag. Og har ondt, det er der ikke nogen tvivl om. Men der er simpelthen ikke råd til, at hun udgår. Det er den korte version af det her. Men hun ser også ud til at være klar igen. Gudskelov. Hun har været en kæmpe profil de her første par dage. Eller i hvert fald i går. Det er jo danskernes første kamp i dag. Og jo, hun har da været god i dag også. Ny afbrætter fra danskerne fra venstrefløj, som har været deres akilleshæl her i anden halvleg desværre. Og det er der ikke plads til, men hende her til gengæld var et rigtig godt bekendtskab i går. Det var normalt et sted, hun ikke har fået mere spilletid, hun kommer relativt set ind i kampene, men Trine Leth med nummer 6 har virkelig lavet nogle vigtige mål. Og får det hele til at se meget enkelt og let ud faktisk i nogle situationer. Ny ungarsk scoring. Mangler lige det aller sidste held med at få lukket ned for Ungarn nu. Lidt over halvandet minut resterer der. Danskerne er tunge ud i en scoring nu her for at have noget håb. Og det kommer fra Christina Wildbork. 16-14, men gik det altså rigtig stærkt i den anden ende fra Ungarn, der svarede igen med en lynkontra. Og den kom bag på danskerne, kunne man se. Afbrænder Rikke Sehested ud over sidelinjen. Og danskerne altså under pres. 18-14. Vi går ind i det sidste minut her. Så en lidt for høj pasning op til Sofie Lauge Schmidt. – 50 sekunder. Danskerne nede med 4 lige nu. De er under pres. Afslutning på stolpen fra Ungarne. Den ryger over sidelinjen, så den kommer på danske hænder nu. Der er en lynscoring her, og så et godt pres mod Ungarne. Der er et halvt minut tilbage, så er det godt, at jeg skal gøre det her. Kom så, Danmark. Rikke Sehested. Yes, sådan gør vi det. 18-16. 20 sekunder. 19 falder den til på uret, inden der er talt ud til timeout her. Danskerne. Ja, nu skal de have halet på deres side også. Det er altså Ungarn, der er i boldbesiddelse, når vi kommer tilbage nu her fra det her lille minuts pause, der er i forbindelse med timeouten. Og der er en tvivl om, at den danske landstræner for U19-landsholdet Tine Skovhune vil have en spiller til at være opmærksom, når vi kommer ind nu, men 19 sekunder også relativt lang tid, det her strandhåndbold her, men jeg er ret sikker på, at det bliver svært alligevel. Og Ungarn også skal finde en løsning på at få de her ting til at hænge sammen. Og dermed ikke smide sejren i sidste øjeblik, men det har de altså heller ikke gjort under hele turneringen som ubesejret, og det ser ud til, at de skal fortsætte den stime. Det skal altså desværre formentlig gå ud over de danske piger her. Lad os se, så tæller tiden igen heroppe. 18, 17, 16, 15 sekunder tilbage. Passivt spil markeres der nu for hos dommerne. Der skal fælde en afslutning for ungarerne. Kom så! Yes, der er en redning. Nej, så bliver der markeret for straffekast desværre. Så havde Rikke Laerke ind. Der får straffen af dommerne med 7 sekunder tilbage. Der havde vi den her gyldne mulighed. Vi manglede redning, og den fik vi. Ja, nu skal det strafstuds, man går stærkt. En redning her, og så lynhurtig kontra, men... Ej, det er godt lavet af den ungarske pige. Finker fuldstændig den danske målvogter væk, og så er der lukket og slukket i ungarsk favør. Og dermed hedder sejren til Ungarne på 20-16 her i anden halvleg, og dermed samlet set 2-0 med point til Ungarne. Desværre for danskerne et nederlag her til Ungarne, men vi må altså også bare blot kapitulere og så sige, de her ungarske piger, det kan godt være, at de kommer med et rigtig ungt hold til den her slutrunde her. Også yngre end hvad de fleste kommer med. Men hold op, hvor er de gode til at spille strandhåndbold, de her østeuropæiske piger. Tillykke til Ungarn. Men husk nu, at vi har mere dansk på menuen her resten af dagen. Vi har 5 kampe tilbage, inden vi lukker af for dagens signal. Næste opgave her på Centerkort, det er med start kl. 15. Det er mændene, der skal i aktion Schweiz mod Tyrkiet. Og fra kl. 16, det helt store brag med danske opgør. 2 af slagsen i træk fra kl. 16, de danske herrer mod Rusland, efterfulgt af de danske piger mod Schweiz kl. 17. Så er der de spanske teknisk dygtige herrer, som også er værd at kigge på, der spiller kl. 18. De møder Tyrkiet i den kamp, og så slukker vi, når klokken den bliver 19, med de danske mænd, som møder nordmændene i et vaskeægte nordisk derby. Det er resterende del af dagens program, men altså næste menu på programmet hedder Schweiz-Tyrkiet. Det er med start kl. 15 her på Centerkort, og så vender vi tilbage her fra kommentatorboksen. På gensyn. Magyarország! Magyarország! Magyarország!